Og velkommen til den her video. I dag der sidder vi inde på Universe Prison. Yeah. Vi skal ind og spille på Prison lidt. Og ja, vi skal bare ind og prøve at trappe en vagt. Ja. Wow, hvad skete der der? Vi prøver at trappe Andreas Lu. Hvad der står fedt? Det kunne være, at jeg skulle skrue lidt ned for mine videosettings. Sådan der. Vi prøver i hvert fald lige på at trappe en vagt. Men... Nej. Så døde jeg. Nej, vi vil i hvert fald prøve at komme ned til cellen. Hvis det ikke lykkes, så ved jeg ikke, hvad der sker. Der kommer en vagt med. Der kommer en vagt med os. Skal vi prøve at trappe ham? Vi prøver lige at trappe ham. Hvis det virker. Prøv lige at lægge noget ud her. Prøv lige at skrive til ham. Jeg prøver lige for at have vagten med, så... Men i hvert fald ham nede ved trappen. Nu står vi bare og prøver at vente på at han kommer ind. Jeg ved ikke lige helt, hvad der sker lige nu, men det lægger rimelig meget. Jeg tror med internet, det bugger lidt. Ja, jeg tror, ja. Jeg vil lige logge ind igen, og så... Tror jeg, vi ses derinde. Nej. Jeg tror bare, jeg siger farvel her. Ses YouTube. Og husk at gå ind og smide et like på YouTube-kanalen. Så vil jeg blive rigtig glad. Ses.